Og det er ikke en. Beklager, at der kun er kamera på guitaren, men det er desværre, som det bliver til for nu. Jeg vil lige fastslå inden, at jeg stemmer S, altså en halv tone ned i forhold til standard tuning. Jeg vil selvfølgelig beskrive tonerne som normalt, så der ikke forekommer nogen forvirring. I dag skal vi kigge på den her Frank Gambale idé, eller mønster, som jeg lige spillede, som bygger på sweep picking og brudte akkorder. Det er dog lidt anderledes, end hvad vi normalt forbinder med, hvad skal vi kalde, konventionel sweep picking, hvis man kan kalde det for det, hvor vi oftest bevæger os i en kontinuerlig bevægelse mellem strengene. Hvor det her mere er et læg, som bygger på en samling af små sweeps. Fordelen ved den her type sweeping er, at man nemmere kan outline flere akkorder ad gangen, og det giver selvfølgelig en ret anderledes lyd, både tonerne og også rytmemæssigt i forhold til, hvordan du starter mønstret osv. Det her det er ikke noget bestemt læg fra Gambale ham selv, men mønstret i forhold til højre hånd og venstre hånden er et, som jeg har hørt ham bruge ret ofte. Vi kan starte med venstre hånden her. Vi spiller nogle meget simple fireklange her, hvor vi starter på E, G, K, D, altså en E-mol 7. Så går vi op her på H igen, og så starter vi en ny C maj 7. Så spiller vi E-mol 7 igen. Okay. I forhold til højre hånden her, så er det pick, hammeren, ned, op, så begynder mønstret igen. Ned, op, ned, op. Der er selvfølgelig lige en ændring her i starten, hvor mønstret det gentager sig. Det her mønster det kan selvfølgelig også bruges i andre sammenhænge, altså det er ikke kun forbudt at lave det i det her læg, men jeg synes det er en meget fed måde ligesom at give det en helt anden lyd, og gøre det lidt mere interessant, både fordi man kan vælge at bruge mange flere akkorder end bare at tage en lang. Ja, I kan selv finde på noget. Det var alt. God jul derude.